Familien skal ud på, på kanopadling på Ostalva. Og det er sådan en forholdsvis rolig alp, men med lidt strøm nedover. Hvor man kommer til at køre igennem fuldstændig fersk og grøn natur. På en helt rolig og enkel måde. Helt perfekt for barnefamilien og for de små. Flere ganger altså. Det var en fantastisk, fantastisk fin tur. Kjenner liksom at naturen virkelig får senka seg, at man får senka skuldrene. Anbefales!